Det er ikke bare i Rusland, fodbolden ruller i øjeblikket. På baner landet over er børn og unge i massevis lige nu samlet på fodboldskoler, hvor de knokler for at dygtiggøre sig inden den nye sæson. Det gælder også i Klarup ved Aalborg, hvor 9-årige Tobias Jørgensen godt ved, hvad der skal til, hvis man skal score på det afgørende straffespark i en 1/8-finale ved VM. Jeg tager bare en dyb indånding, og så løber jeg hen og skyder den lige ned i hjørnet, siger han med overbevisende mine. Læs også, hvad skete der lige der? Derfor kan bolden pludselig knække ved det nærliggende Aalborg Universitet, har lektor og forsker i spil- og talentudvikling på Institut for Medicin og Sundhedsteknologi Niels Nygaard Roseng undersøgt præcist, hvad der er afgørende for, om Danmark i fremtiden kan skabe talenter, der kan spille med på højeste internationale niveau. Grundlæggende peger han ud fra interviews med talentchefer og lokale klubtrænere på tre afgørende faktorer. Træningsmængden, dygtigheden hos trænerne og at man har et støttende lokalt miljø omkring klubben. Engagerede forældre tæller hvad træningen angår, er det vigtigt med både målrettede øvelser, der forbedrer spillernes kompetencer, og aktiviteter med leg, som kan udfordre spillerne på andre måder, forklarer Niels Nygaard Roseng. Vores studie tyder helt klart på, at hvis man vil have en vedvarende talentmasse, er det vigtigt, at vi er strategiske på klubniveau. Samtidig er det vigtigt at have de rigtige relationer og gode personer omkring spilleren. Det vil sige engagerede forældre, dygtige trænere, men også dygtige holdkammerater omkring sig, så man kan udvikle sig både i træningen og i legen, siger han. Læs også, luftens helte, derfor kan nogle fodboldspillere svæve i luften også når det gælder lysten til at spille, er det vigtigt at have de rette folk omkring sig. Det kan være både forældre, frivillige og andre, der kan tage del i begejstringen ved fodboldspillet. Det er det, der skal bære spillernes motivation langt hen ad vejen. Spillerne kan godt komme med en indre motivation, men de skal også have folk, der inspirerer dem, engagerer dem og er sammen med dem, så de kan blive ved med at synes, det er sjovt, siger Niels Nygaard Roseng. Man skal undgå tilfældighed og endelig er det afgørende, at klubberne finder en vis kontinuitet, så der ikke er for mange udsving i løbet af en årrække. Bestyrelser og udvalg i klubberne skal i den sammenhæng have lagt en god plan for, hvordan man holder skruen i vandet over en længere periode, så der ikke er talenter, der falder ned mellem to stole. Vores studie tyder helt klart på, at hvis man vil have en vedvarende talentmasse, er det vigtigt, at vi er strategiske på klubniveau. Det vil sige, at man har en god klubledelse, men også masser af frivillige, der støtter den enkelte træner og træning. Så er det, man kan have en vedvarende udvikling af spillere og ikke en lidt tilfældig udvikling, som det nok er lige i øjeblikket, siger han. De små klubber kan også i fodboldklubben RKG Klarup har træner for U10-drengene og leder af ungdomsafdelingen i klubben, Thomas Saaby, fuld tillid til, at klubben kan være med til at udvikle talenter, selvom midlerne de facto er mindre i de små klubber. Vi har ikke kapital til at gå ud og hyre trænere, men er beriget med frivillige, der gerne vil træne. Vi stiller bolde, baner og alle rekvisitter til rådighed, og de kan tage på DBU's udmærkede trænerskoler, hvor de kan få al den uddannelse de gider, siger han. Læs også, i Sverige drømmer de om sommeren 94, derudover er opbakningen også uden for banen stor, fortæller Thomas Saaby. Vi er heldige i Klarup. Vi har, tror jeg, tæt på de bedste forældre i Nordjylland, som stiller op, når vi kalder, og der mangler aldrig kaffe og kage til kamp.
Det, vi anser som det vigtigste, er, at der er forældre, der gør det, fordi de vil det, og ikke fordi, der ikke er andre til det. Med en gennemsnitsalder på 27,1 år havde Danmark ved VM den 6. yngste trup af de 32 deltagende lande.